Det er Sofia Manning her. En af de ting, jeg oftest bliver spurgt om i forhold til at handle på vores mål og drømme, er det her med, hvad skal jeg gøre, når jeg nu er så bange for at handle på dem? Når jeg ikke rigtig tør, når jeg føler frygt og ikke er tryg ved at begive mig afsted. Og det er noget, jeg har arbejdet rigtig meget med. Og en af de ting, som jeg har gjort mest brug af, både på mig selv og dem, jeg arbejder med, det er det her med, der er intet i vejen med at være bange. Der er intet i vejen med at føle frygt. Der er intet i vejen med at være usikker på, hvad der sker, når du træder ind i en ny cirkel i dit liv, handler på en ny drøm, begiver dig afsted på et nyt eventyr, eller åbner en ny dør i dit liv. Selvfølgelig er det utrygt, fordi vi er vant til at genskabe os selv igen og igen og igen efter den form, vi kender. Og nu, når du gør noget, som du ikke plejer, så er der frygt forbundet med det. Så i stedet for at have dom på det, eller modstand på det, eller tænke, det ikke skal være der, så byder det velkommen. Tag det med. Tag frygten med. Jeg har selv været bange. Jeg er selv bange hver eneste dag. Bange for, noget skal ske med nogen, jeg holder af. Jeg er bange for, at noget kan gå galt på arbejde. Frygter, at et eller andet, jeg har sat gang i går, som jeg havde forestillet mig. Og det bedste, jeg har gjort for mig selv, er at lære at byde den frygt velkommen. Velkommen. Du må godt være her. Jeg må godt være bange. Jeg må godt være usikker. Jeg må godt frygte det, der sker. Og så alligevel skridt for skridt gå frem imod det, som jeg mener er vigtigt for mig og mine nærmeste. At nogle gange med musetrin træde ind i det, som jeg brænder for, og som jeg har på hjertet. Og det samme kan du. Og lige nu så giver jeg jo, som du måske ved, mit forløb Sofia Circle, som normalt koster 3500, som forløber, der er nok udviklingsmateriale til et halvt år. Det kan du altså lige nu få gratis adgang til, hvor der også er en helt fantastisk Facebook-gruppe med støtte og support til dig. Så gør brug af det, og så husk, lyd altid din frygt velkommen. Jo mere du ønsker, den ikke var der, jo mere larmer den.